Erhvervsdrivende omfattet af denne lov skal udvise god markedsføringsskik under hensynstagen til forbrugeren, erhvervsdrivende og eller almene samfundsinteresser. Stykke 2. Markedsføring. Der angår forbrugerens økonomiske interesser må ikke være egnet til mærkbart at forvride deres økonomiske adfærd. Dertil har vi en retspraksis, og det er en sag, der handler om krænkelse af Normas varemærke ved internetannoncering af en chokoladeklub. Og denne retspraksis handler om medievirksomheden M, som producerede internetannoncer for handelsvirksomheden H i forbindelse med en kampagne for en chokoladeklub K. Der fremgik af annoncen, at man ved at melde sig ind i K kunne deltage i en lodtrækning og en middag på restauranten Norma. I annoncen omtales N som verdens bedste restaurant med særlig fremhævelse af ordene verdens bedste. H godkendte annoncen. N blev opmærksom på markedsføringen, rejste over for M og H krav om erstatning for krænkelse af N's rettigheder i forhold til varemærkeloven og markedsføringsloven. Og det var en retspraksis til markedsføringsparagraf 1. Grunden til, at denne sag er i strid med paragraf 1, det er fordi, at markedsføringen må dernæst anses for at være vildledende. I det indikeres, at man allerede har vundet, bare man betaler 1 krone. Det forhold, at man køber en middag hos Norma, kan ikke sidestilles med, at man har fået Normas accept til brugen. Hvorfor brugeren er sket i strid med markedsføringsloven paragraf 1. Kom tilbage til retten. Markedsføringslovens paragraf 6, det omhandler en erhvervsdrivende ikke må rette henvendelse til nogen ved brug af elektronisk post, et automatisk opkaldssystem eller telefax med henblik på afsætning af varer, fast ejendom og andre formuegoder samt arbejds- og tjenesteydelser, medmindre den pågældende forudgående har anmodet om det. Retspraksisen, som vi har valgt, det er Erkom Erhverv ApS, var sat under tiltale for overtrædelse af markedsføringslovens paragraf 6, stykke 1, ved i perioden fra den 18. november 2002 til den 20. marts 2003 som erhvervsdrivende at have rettet henvendelse til 850 modtagere om ugen med henblik på afsætning af varer og tjenesteydelser, uden at modtagerne forudgående havde anmodet herom. Erkom er kendt sig skyldig i denne sag. Sagens strid imod paragraf 6 endte ud i bødestraf for uden mod henvendelse til større antal modtagere per telefax i stridighed med paragraf 6. T, altså Erkom, sendte i perioden fra den 18. november 2002 til den 20. marts 2003 mellem 7.650 og 15.300 telefaxreklamer til modtagerne, der ikke havde anmodet om disse forsendelser. Efter antallet af uanmodede henvendelser fastsat bøden i det væsentlige i overensstemmelse med retningslinjer foreslået af anklagemyndigheden til 400.000. Ved tilbudsafvigelse ved indgåelse af aftale eller efter omstændighederne på leveringstidspunktet skal der give en efter formuegods eller ydelsens art forsvarlig vejledning, når denne er af betydning for bedømmelsen af gods eller ydelsens karakter eller egenskaber. Herunder især brugsegenskaber, holdbarhed, farlighed og vedligeholdelsesmulighed. Og det her er altså paragraf 7 vejledning, og der har ikke været noget retspraksis tilgængelig, så vi har ikke noget til det. In the dark they go like stars bright. Forretning F havde det et vindue udstillet 3 fabriksnye fjernsynsapparater, fejlagtigt forsynet med et prisskilt, der angiver prisen til 1.695 kroner, og 2 tilsvarende apparater til en tilbudspris på 5.421 kroner. Dette måtte for en køber have stået som en nærliggende mulighed, at der forelå en fejl, og da han straks ved sin henvendelse i forretningen blev gjort bekendt med fejlen, kunne han ikke støtte på prisangivelsen. Ved erhvervsmæssigt udbud af varer til forbrugerne, dog ikke salg af varer ved auktionssalg, skal der ved mærkning, skiltning eller på anden måde tydeligt oplyses om den samlede pris for varen, inklusive gebyrer, omkostninger, moms og andre afgifter.
Afgifter eller omkostninger, som den erhvervsdrivende ikke er forpligtet til at opkræve direkte hos forbrugerne, er ikke omfattet af punkt 1. Man skal oplyses særskilt. Hvor varer udbydes elektronisk til forbrugerne med mulighed for bestilling, finder punkt 1 og 2 tilsvarende anvendelse. Styk 2, styk 1,1 og punkt 2 finder tilsvarende anvendelse ved erhvervsmæssigt udbud af tjenesteydelser til forbrugerne fra fast forretningssted, samt når tjenesteydelsen udbydes elektronisk til forbrugerne med mulighed for bestilling. Hvor det ikke er muligt at oplyse den samlede pris for tjenesteydelsen, skal grundlaget for beregningen af prisen oplyses, så fremt dette vil gøre det muligt for forbrugerne selv at beregne den endelige pris. Er det på grund af mængden af udbudte tjenesteydelser ikke muligt at angive prisen eller beregningsgrundlaget for den alle, skal prisen eller beregningsgrundlaget anføres for et relevant og repræsentativt udvalg. Ja, tak skal I have. In your wild